Jo, alle sammen, det har man her, og i dag så har jeg været til CC-eksamen, altså Computability and Complexity, beregnelighed og kompleksitet, hvad vi nu vil kalde den. Og til den eksamen, der er det, at vi skal gå igennem næsten alle de teorier, der har været omkring det fag, der er, hvor vi har haft 3,5 time, af en mærkelig grund, det var fra 9 til 12.30, så ja, jeg ved ikke hvorfor, men i hvert fald, det vi lavede i opgaverne, det var næsten det var igennem næsten alle de lektioner, der var faktisk omkring det. Der var lige fra, hvordan man lavede konfigurationer til reduceringer, altså både polynomisk og almindeligt regulære reduceringer fra et sprog til et andet sprog. Og så skulle vi også bevise ved trofasthed og beregnelighed. Vi skulle lave nogle RISES-sætninger og bevise via dem. Og man skulle også lave nogle nye algoritmer til at løse det problem, som man plejer at gøre. Man skulle også bevise, at for eksempel p-space, det var en delmængde af np-space for eksempel, og omvendt. Og er det nu også det, for eksempel? Men i hvert fald, der var også spørgsmål omkring om nogle forskellige nogle af de forskellige udsagn, de var rigtige, og man skulle også finde ud af, hvad for nogle sprog var afgørbare, uafgørbare, genkendelige og kogenkendelige osv. osv. Og ja, så det var sådan set det, vi skulle gå igennem. Der var også noget omkring hampath, om den kunne løses i p, eller undskyld, om det var et p-problem. Og ja, det skulle man sådan ligesom svare på. Jeg må indrømme, at jeg snåede at svare på alle spørgsmål, men jeg er slet ikke sikker på, om det er rigtigt alle sammen, og det tror jeg heller ikke, det er. Det er jeg næsten 100% sikker på, at det ikke er alle sammen rigtige. Eller alle sammen ikke rigtige, hedder det. Men i hvert fald, jeg har haft i hvert fald en god tid til at kunne ligesom skrive dem, men jeg synes alligevel, at den plads, der var til at kunne skrive og de her forskellige svar på, det var for få, nok mest fordi, at min håndskrift den er stor, eller ej, men det ved jeg ikke. Men i hvert fald, undskyld, det er, at der ikke var plads nok til det, så nu ser jeg, hvordan det kommer til at foregå. Og ja, jeg ved ikke, hvad jeg skulle kunne sige. Jeg håber bare, at jeg består på den. Og næste gang, der er det så AD-eksamen, som er så mit tredje forsøg. Og her i morgen, der var forskellige, der er sådan en spørgetime, til at man kan spørge nogle forskellige ting, hvis nogen er i tvivl om noget eller ej. Og i næste uge, der er det så, vi har MI, altså Machine Intelligence eksamen, og så ugen efter den, der mener jeg, der har vi SOE, og så ugen efter den igen, så er det, vi har projekteksamen, og faktisk så har vi projekteksamen den 30. januar, så vi har sådan en cirka en weekends sådan officiel ferie. Yay. Sådan der. Færdig, ikke? Ej, men i hvert fald, det var sådan set det, jeg rapporterede på. Og når jeg en anden ting, det var også, at dagen inden jeg skulle til eksamen her, til den her eksamen, jamen der var det faktisk bare læst op på de forskellige emner. Og at i vores kursus, der er det, vi får mulighed for at lave en form for kompendie, eller en form for, hvad hedder det? Ja, en form for kompendie til at kunne ligesom at svare, som jeg har haft muligheden for at lave hele igennem de her kursusgange, hvor vi kunne, hvor vi skulle svare på nogle forskellige spørgsmål omkring nogle forskellige ting i det lektion, der var, og så kunne man ligesom sende det videre til vores portfolie til allersidst, eller kompendie, hvad man skal kalde det. Det kaldes portfolie. Og så kunne man ligesom svare på de forskellige spørgsmål, der var omkring det. Og så fik man det til eksamen. Så det er en form for notat ting, man kan have med til eksamen. Ellers så må man ikke have andre ting med, udover blyant og viskelæder osv. Men ellers har det gået fint nok. Så nu håber vi, at jeg kommer til at bestå den her eksamen. Og ja, en anden allersidste ting, det er, at jeg regner med her i næste måned, der vil jeg gerne lave den her, hvordan man bliver en bedre studerende videoserie. Fordi at jeg vil lige se, hvordan den eksperiment, jeg har i gang med her, det jeg er i gang med nu, om den har fungeret eller ej. Hvis den ikke har fungeret, så tror jeg ikke, jeg vil lave den, fordi at så den måde, jeg har tænkt på, det var forkert. Men nu ser vi, om den der eksperiment, den bor frugt, hvis man kan sige det på den måde. Men ellers så vil jeg gerne sige, vi ses det næste gang, og pøh!